præsentere? Ja, det må du gerne. Ja. Vi kører bare, ja. Ja, godt. Hej, jeg hedder Søs. Jeg er fra Fit to Ride, og jeg vil gerne vise dig nogle rigtig gode øvelser, du kan lave, der vil give dig virkelig god balance på hesteryggen, give dig en bedre hverdag. Og det hele starter sådan set fra fødderne af. Det her er de her 2 små bolde, jeg står og holder i hænderne lige nu, som jeg lige vil vise dig, hvordan du kan bruge. Det er noget, der gør en stor forskel for dit velbefindende, og du kan få rigtig god kontakt i bøjlerne, når du rider, få ligevægt, balance. Og det vil gå direkte fra dine fødder op til dine sædeben, og så kan du blive det, som jeg kalder en lille optimist. Det vil sige få god grounding i bøjlerne. Og min lille optimist, han står her på den mekaniske hest. Nu skal jeg vise dig, hvordan du kan få den der virkelig gode fjeder til at fungere hele vejen op fra fødder til isse. Så jeg starter med at lægge den store bold på min måtte, og så triller jeg hele foden godt igennem. Nu bruger jeg ikke lige så meget tid på at gøre det, som jeg normalt vil gøre, men det er vigtigt, at du får rullet hele foden igennem fra store tå til hælen, fra midten af foden op til hælen og fra lille tå til hælen. Når du har gjort det et stykke tid, og du skal virkelig træde godt ned for at se det sådan en dejlig blød bold her, det er vigtigt, at du kan give efter, så det føles rart at være på den. Så kører du hen over tæerne denne her vej. Det er vi ikke så vant til. Det er jo sådan, at vores fødder, de har lige så mange muskler og sener og led som vores fingre, stort set. Men vi bruger jo ikke fødderne lige så intenst og godt, som vi bruger vores hænder. Så det er rigtig vigtigt at få aktiveret fødderne. Grib om bolden, det er den sidste øvelse, vi skal lave med denne her. Det er, at man kører fra side til side. Vi er nede og rører med ydersiden af stortåen og ydersiden af lilletåen. Vi viser det her fra den anden side. Sådan. Og så lige stå et øjeblik. Det er vigtigt, at vi tager en fod ad gangen. Vi mærker forskel, vi får gang i blodcirkulationen, når man får en meget bedre grounding. Det vil sige, at man kan sådan halvt stå og halvt sidde på sin hest, når man er kommet op i sadlen. Så kan man eventuelt lige hinke lidt og lige mærke efter. Fjederne er aktiveret. Kommer over på den anden side. De fleste vil sige, hold da op, det føles som om, jeg har en klods om benet, der hvor jeg ikke har trillet. Og det er altså rigtigt nok, fordi bindevævskæden starter hele vejen fra tæerne og går helt op til isen. Så hvis du vil have en rigtig god forbindelse fra bøjlerne og op igennem kroppen og være fjederne let i sadlen, så er det her helt genialt. Det laver jeg med alle de ryttere, jeg behandler eller underviser. Det næste, jeg vil vise, det er, at man kan gøre det samme med hånden. Man kan godt bruge den samme bold, den store bold, men der findes en lidt mindre bold, og det kan være, at nu gør jeg det nede på måtten her, men ellers så kan det sådan set være en fordel at være på en briks eller et bord eller et eller andet. Man kan have det her med i tasken til kontoret, hvis man arbejder sådan et sted, eller i skolen. Og der lægger man også vægt på, lægger den ene hånd på bolden, den anden hånd lægger lidt vægt på, triller hele vejen her. Gør det selvfølgelig på begge, eventuelt lige mærke efter. Nu gør jeg det som sagt meget hurtigt. Normalt så vil jeg lige bruge et par minutter på hver side, både fødder og hænder. Det, der er vigtigt og interessant ved det her, det er, at i forhold til håndfladen, så har det direkte kontakt op til skulderledet. Og rigtig mange ryttere, som jeg ser, jamen de kommer til at rotere eller har spændinger. De har siddet og skrevet på computer, skrevet sms'er, og så får man rigtig mange spændinger op i skulderen. Så her der får vi sådan set løsnet direkte op til vores skulderled. Og det giver en meget bedre og finere kontakt til tøjlen. Så det var lige det.